Jeg hedder Troels, og jeg bor i Gujarat, tæt på New Delhi i Indien, hvor jeg arbejder for Jyske Bank på et offshore IT-kontor dernede. Jeg har været der 7 måneder indtil videre, og har en 3-årig kontrakt, jeg skal køre igennem. Og derefter, jamen, hvis alt går, som det skal, og konen og jeg har lyst, og banken har lyst, jamen, så har jeg 2 år med. Det vi gjorde, det var, at jeg tog ned i 6 uger i starten, for lige at få fundet kontoret og få tingene startet op og få fundet en lejlighed og sådan nogle ting. Og så var min kæreste læser stadigvæk, så hun var nede i sin sommerferie for at se tingene an og lige se, hvad Indien var en størrelse, og der havde hun ikke så meget at lave. Men hun er så heldig, at hun har fået et arbejde i en dansk-amerikansk virksomhed dernede som HR-konsulent, hvilket passer fint til hendes uddannelse, eller den uddannelse, hun er i gang med. Så efter hun har fået det, og hun har fået en normal hverdag op at køre, og har en arbejdsuge, der matcher min, og har en masse spændende udfordringer, jamen, så er Indien jo bare et spændende sted, både arbejdsmæssigt og rent kulturelt. Og Lone er nok endnu mere, end jeg har hooked på at skulle ud og se og opleve en masse ting. Det, der nok kom mest bag på mig, lige da jeg kom derned, det var det indiske samfund. Altså, jeg kan huske, da jeg sad den første dag efter, vi var kommet derned, hvor jeg sad i bilen på vej til arbejde, der tænkte jeg bare, hvad er det for et sted, jeg er landet? Fordi Indien er, altså på et gadehjørne kan du have noget, der ligner en skyskraber i New York, og alt er fantastisk velplejet, og lige ved siden af, jamen, der er der så 3 blækskuer, hvor der render vildsvin rundt, og der er affald ud over det hele, og de her store forskelle, der er mellem rig og fattig i Indien. Det er ikke noget, man som dansker er vant til. Hello, how are you? Absolut sjoveste ved at være udstationeret, det er at komme frem et sted hen og arbejde med nogle fremmede mennesker, og så tage alle de tacklinger, det nogle gange giver, og så få alle oplevelser ud af det også. Jeg vil sige, den største oplevelse med at flytte ind i en lejlighed i Indien var nok indiske håndværkere, som er ikke ligesom de danske. Jeg vil sige, danske håndværkere kan godt være lidt nogle slyngler, men indiske håndværkere, det er en klasse for sig selv. Konkret havde vi skulle montere et aircondition. Det er nødvendigt i Delhi, fordi der er meget varmt. Og ham, gutten, der så skulle montere den her aircondition, han havde glemt at få sin boremaskine med. Så i stedet for at bore sådan, en 3-4 huller på de der 4-5 mm, som der nu skal til for at få kobberrørene igennem væggen, så bankede han et hul på en meter gange 1,5 med en hammer, fordi den havde han jo med. Og det løste jo sådan set også problemet, men med til historien hører der så, at om bag ved den her aircondition, der er der et værelse. Og jeg så det så ikke, da han var der, ham mand, der skulle montere aircondition, men da jeg skulle ind i værelset bagefter, fandt jeg så ud af, at håndværkeren havde tænkt, at den korteste vej mellem punkt A og punkt B, det er jo den direkte vej. Så han havde trukket alle kobberrørene ind igennem en dør og igennem et badeværelse og ud igennem et vindue. Det fik vi heldigvis lavet om. Jeg vil sige, min største fordom var nok, at de her kænder, de skulle holdes i ørerne hele tiden, og der skulle tjekkes, og der skulle tjekkes, og der skulle tjekkes op, og der skulle dobbelttjekkes hele tiden med, at de fik lavet noget, de fik lavet det rigtigt, og de ikke gik ud af en tangent, og de ikke svindlede og sådan nogle ting. Og jeg vil sige, langt hen ad vejen hjem, så passer det jo ikke. En, der er lige så selvstændig, som du giver dem lov til at være. Så hvis du render og tjekker dem hele tiden, jamen, så forventer de, at du kommer og tjekker dem hele tiden. Men hvis du omvendt giver dem plads og gør dem opmærksom på, at du giver dem plads, og at de har et ansvar, og så selvfølgelig stiller dem til regnskab for det ansvar, du har givet dem, jamen så udvikler de sig langt hen ad vejen til at være ligesom alle os andre. Og jeg synes, den største udfordring med at få indiske medarbejdere er at finde de rigtige, selvfølgelig, det er der også hjemme. Men selvom man har snakket med dem, og er blevet enige om et eller andet, og sendt dem et kontraktoplæg, som de har underskrevet og sendt retur, og alting er fryd og gammel, jamen, så er det ikke sikkert, at de møder op den første dag. Så jeg plejer at sige, at når vi har fået ansat en, jamen, så dukker han i bedste fald op. It's a little too small to... Jeg har været sådan rigtig
Bertel Haardersk i min uddannelse, så jeg er gået direkte fra folkeskolen til gymnasiet og til min videregående uddannelse, og så begyndte jeg at arbejde lige efter, og har egentlig ikke haft nogen pauser. Så jeg så det også som mulighed for at komme ud og se lidt mere af verden, i stedet for at kun have været i Danmark. Jeg tror på, at det gør meget en som person at se lidt om, hvordan andre mennesker bor og lever og arbejder, og komme ind i deres kultur. Right here, the little black one.